Da jeg var 16, var jeg en utrolig negativ pige. Der var ikke noget, der gik rigtigt for mig. Alt gik bare forkert. Jeg synes, det hele det var noget rod. Jeg var træt af mit liv, havde ikke lyst til det mere. Og jeg tænkte, Gud, kan du vise dig for mig? Kan du håndgribeligt vise, at du er med mig? Min første tanke det var, at jeg skulle have et fysisk bevis. Og jeg tænkte på gule roser. Det var det første, der faldt mig ind. Et par uger senere jeg var ude at handle. Jeg skulle have en vigtig ingrediens til en middag. Den her ingrediens var ikke i det første butik, så jeg måtte videre til næste. Og i den her butik, op ved kassen, er der gule roser og intet andet end gule roser. Det halve af butikken var fyldt med gule roser. Og fra det øjeblik tænkte jeg, at Gud han var virkelig med mig. Han havde hørt mit suk, han havde hørt mit ak. Han er bare med mig, og det er han hver dag i dag. Og jeg bruger ham i min hverdag, fordi jeg er ham taknemmelig.